Jeg vil gerne lave et bevis for, at et bestemt integral bestemmer arealet. Så sætningen lyder på, at hvis f af x er større end 0 og kontinuerligt i et interval, eller i intervallet a, b, så er arealet imellem grafen for f af x givet ved det bestemte integrale a og b f af x dx, dx altså lig med vi ved, at skal vi lige herover den her boks. Vi ved, at arealet A her er lig 0, og stamfunktionen af f af x eller f mærke her er det samme som at skrive ax plus k. Ja. Så bevis start. Godt. Så vi havde jo vores bestemte integrale her. Det x. For at finde arealet af det, så omskriver vi det til at finde stamfunktionen af vores funktion her. X her, og sætter vores integral her ud. Og det første vi så gør, er at vi gør det med hensyn til b. Så hedder den jo så stamfunktionen med hensyn til b, altså vores b-værdi, derefter stamfunktionen med hensyn til a. De to minus hinanden. Så der kommer til at stå fb minus. Nu ved vi jo også fra heroppe, at stamfunktionen af x kan beskrives som a af x plus k. Stamfunktionen af b, stamfunktionen af a, er jo så præcis det samme her. Så det her kan man også bare omskrive til a b plus k minus s plus k, fordi det er minus, skal det selvfølgelig lige i en parentes. Nu ved vi jo så også herfra, at a lige med 0, derfor kommer der egentlig bare til at stå b plus k minus 0 plus k. K går ud med hinanden, så der står a minus 0, og eftersom det ikke giver noget, eller 0 minus noget bare giver det originale, så må resultatet dermed være af b. Hermed er beviset bevist.